Så er Monopolet i studiet. Godmorgen alle sammen. Godmorgen til dig, Mads. Godmorgen. Mads og Fantomet er i dag med udenrigsminister Villy Søvndal. Tak. Forfatter og instruktør Jørgen Leth. Ja, tak. Cremekongen Ole Henriksen. Tidligere formand for Venstre Uffe Ellemann Jensen. Og masser af gæster på kendistelefonen. Godt at se jer alle sammen. Ja, tak. Villy Søvndal, hvad går du og laver for tiden? Mads, jeg har jo travlt med en masse ting. Nu har jeg jo været på et meget intenst kursus i at speak English. Ja. For der skal jo snart over til The White House. Du er så hvor jeg skal møde selveste præsidenten fra United States. United States, ja. Jamen, det lyder rigtig, rigtig spændende, Villy Søvndal. Og så har du vel en gave med til selveste Barack Obama, går ud fra. Det er jo sådan en slags tradition, at det skal man have, når man kommer den slags steder. Og jeg har simpelthen fået lavet en speciel kur med dagcremer fra Ole Henriksen, hvor der blandt andet er en speciel dagcreme lavet specielt til præsidenter med black skin. Ja, det er helt rigtigt, Willy. Det er sådan, at i Los Angeles, hvor jeg bor normalt, der har jeg arbejdet. Jeg har been working on en helt speciel creme til præsidenten, selveste præsidenten, og jeg elsker det. I love it, I love it, I love it. Det er godt, Ole. Vi skal lige tænke... Ja tak, min Ole Henriksen. Vi kommer tilbage til dig lidt senere i programmet. Det lyder rigtig spændende. Og hvad med dig, Jørgen Leth? Hvad har du lavet siden sidst? Jeg har sejlet, jeg har svømmet, jeg har fløjet, alt hvad man kan på Tahiti. Og svømmet i et ocean. Og Tahiti, som jo er dit andet hjem nærmest. Det er mit første hjem, det er det. Og for mig er livet på Tahiti jo et langt stort cykelløb. Det er fyldt med EPO, det er Paris, det er Alperne. Det er det hele på en gang. Og vi har Anders Samuelsen med på telefonen. Jeg vil bare lige sige, Mads, det er ikke fordi, det skal tage så lang tid. Det er bare fordi, det er så vigtigt. Hvis alle danskere, i stedet for som de gør nu, betaler over 60% i skat, i stedet for at tog noget EPO og komme ned og betale 5%, Anders. så vil vi faktisk i Danmark kunne skaffe over 500.000 arbejdspladser. Ikke bare i Danmark, men faktisk på Amager bare alene. Det har vi selv regnet på i Liberal Alliance. Og tak til Anders Samuelsen. Med os på den anden linje har vi tidligere formand for Fremskridtspartiet, Mogens Glistrup. Og hvad går du og laver? Det går simpelthen udmærket. Jeg har jo siden 2008 stort set kun betalt 0 kroner i skat her på Klippeøen. Og det kan man jo sige, at mange danskere, som med vilje vælger at betale 0 kroner i skat, at de gør faktisk et fædrelandsnyttigt job her i landet. Og det har jeg altid ment, de gør. Tusind tak for det, Mogens Glistrup. Det er altid dejligt at have dig igennem her. Jamen, har I brug for godt råd, så kan I jo altid ringe, I kan skrive, eller I kan gøre, hvad I vil. Det er jeg helt sikker på, at det får vi nu måske brug for her i Mads og Fantomet. Tak skal du i hvert fald have, og hils på Bornholm. Ja. Nu burde vi have TV2-reporter og mellemøstekspert Steffen Jensen direkte igennem på telefonen nede fra Ramallah. Og Steffen, kan du høre mig? Ja, det kan du tro, Mads. Du går fint igennem. Folkene her i Ramallah er trætte af den evige konflikt, og lige nu står jeg i en kugleregn af durruller og hører Mads og Fantomet på min transistor. Og jo, Mads, du går fint igennem hernede i Mellemøsten. Steffen Jensen til Ramallah, TV2 Ramallah. Tak for det, Steffen. Og lad os så komme i gang med dagens første dilemma. Ulla har ringet til os. Der er opstået et dilemma i familien, og det handler om rygeheroin. Ulla kommer fra en meget frisindet familie, og det har altid været fuldstændig legitimt at ryge sig en lille heroinjoint i ny og næ. Og det har Ulla været glad for, fordi det har betydet, at hun i modsætning til sine veninder ikke behøvede at lyve over for sine forældre, da der blev eksperimenteret med stoffer i teenageårene. Der har altid været fuld åbenhed. I dag der har Ulla rundet de 30. Hun har fået 2 børn, og hun har fuldstændig lagt heroinrygningen på hylden. Men der bliver stadigvæk røget en heroinpind eller 2, når Ulla mødes med sine forældre, sine søskende og nevøer. Og hej Ulla. Hej. Velkommen til programmet. Ja, jeg vil bare lige sige, at jeg hedder så ikke Ulla, jeg hedder Ola. Har du snakket med din familie om det og sagt, at vi ikke nok går uden for at ryge? Det er jo også sådan lidt et tabuemne i familien, ikke? Altså, jeg har prøvet at sige det til mine forældre mange gange, at de skal gå udenfor med det lort, ikke? Jeg gider kraftedeme ikke at have børn, de lugter til det. De lugter jo kraftedeme med heroin, når jeg afleverer med i børnehave. Ulla, bliv lige hængende. Villy Søvndal, hvad tænker du? Ulla er jo vokset op i en frisindet familie, og der har man gjort det her i lang tid, og lige røget sig lidt rygeheroin i ny og næ. Og nu har hun fået nogle børn. Nu synes hun ikke om det længere. Hvad synes du om det, Willy? Jamen, Mads, jeg tænker jo rigtig mange ting, når jeg hører det her.
Faktisk ved jeg slet ikke, hvad heroin er for en størrelse, og hvordan Men en mand som dig, som jo har røget pibe og måske stadig gør det. Hvad tænker du om et misbrug? Jamen Mads, misbrug er jo i mange sammenhænge forskelligt, og med mange facetter, ligesom vi også har det i SF. Vi har jo for eksempel indledt en kampagne, hvor vi blandt andet fokuserer... Nu bliver jeg nødt til at stoppe dig, Willy. Ja, Ole. I love you, og du har nogle smukke øjne, og du er en dejlig person. Men jeg skal fortælle jer lidt om en historie. For det første, når du siger SF, og der tænker I naturligvis på vælgere, og I tænker på... Nej, altså SF for mig er jo San Francisco, gay city number 1. Når jeg går rundt der, Willy, med Lawrence, min gay lover, så tænker vi på cremer, vi tænker på stoffer, vi tænker på... Men ikke de stoffer, du tror. Jeg tænker på de gode stoffer, de naturlige stoffer, rav. Jeg tænker på marmor, alle de dejlige ting, som findes her i livet. Man skal bare stille sig op og sige, I love it, tag imod. Prøv at stoppe, Willy. Tag imod, I love it, tag imod, I love it. Ole, så der bliver jeg simpelthen nødt til at afbryde dig lige et øjeblik. For som jeg ser det, så er euforiserende stoffer, som blandt andet heroin, I love it. Det er fuldstændig ude i hampen. Medmindre det selvfølgelig er importeret direkte fra EU, fra Baltikum under beskyttelse af NATO og FN. For alt andet er jo fuldstændig ude i hampen. Men Uffe, der er det, jeg siger. Når jeg går rundt i Los Angeles, City of Angels, mig og Lawrence, hånd i hånd, med kun en hotdog imellem os, eller er det 2 pikke? Vi skal lige bede om kammertonen en gang her i studiet hos Mads og Fantomet. Ja, det er nemlig, for det er nemlig over i Studie 7, de har musikbutikken lige i øjeblikket. Og vi kan lige nå en lytter mere inden pausen. Det er Hugo, vi har igennem. Hallo, er der nogen hjemme? Det er godt nok farligt, det her. Ja, og det var vist... Ved I hvad, jeg finder mig simpelthen ikke i det her telefonfis. Hvad er det for noget? Vi skal måske... Luk sådan en ind. Mickey Mouse. Vi holder en pause nu. Sammen. Det er kraftedeme for dårligt der nu. Tager jeg ud og knipper Line Bavn. Giv mig nummer til Løje. Nummer til Løje, eller smadrer dig. Skal jeg nummer til Løje? Don't feel sorry, I call Løje.